Det er sådan, når man dyrker kampsport, så er der nogen, de bliver sådan helt livsstil for det. Og det kan måske nogle gange blive overdrevet lidt. Så vi har valgt at forestille os, hvordan sådan en dag i en familie vil være, hvor alting handler om. Så vi vil fortælle en lille historie, og jeg præsenterer lige familien Judo her. Vi har judofar Øjvind, og vi har judomor Inga, og så har vi judobørnene, det er Johanne, og det er Lasse, og det er Tristan. Og hvad får sådan en judofamilie tid til at gå med sådan en søndag? Jo, de tænker, at man kan lave judo ud af alting. Så sådan en søndag formiddag, så kunne man jo starte med at gøre huset rent. Så man kan jo tørre gulvet lidt af og varme op med det. Det er en god træning og god opvarmning for ben og arme. Så de bruger lidt forskellige opvarmningsøvelser på, lige at få tørret gulvet af derhjemme. Trækker sig lidt frem i armene her, så man får styrket sine fingre og sine arme. Så har de også en judoøvelse, de kalder rejen, så de bevæger sig ligesom nogle små rejer. Det er også godt til at tørre måtten af. Det er også en god forsvarsøvelse, hvis man kommer ned og ligger på gulvet. Til en julemor, hun synes ikke, det er gjort helt ordentligt. Så vi skal lige have tørret lidt ekstra på. Judofar og børnene, de synes. Så kan vi bruge mor som en lille forhindring, når vi laver faldteknik. Faldteknik, det skal man også træne, når man laver judo. Det er rigtig vigtigt i judo, at man kan falde uden at slå sig. Så de bruger judomor til at øve nogle fald, så de også bliver rigtig varme. Der er mange forskellige fald, og man kan blive kastet på rigtig mange forskellige måder. Så det er vigtigt, at man kan gøre det uden at slå sig. Det lyder lidt voldsomt. Nu synes judomor, at det er ved at være nok. Men det er pjat. Så det kan være, at hun kan finde en anden opgave til dem, når de skal huske at gøre rent. Der kunne være nogle tæpper, der skulle bankes, eller nogle madrasser, der skulle luftes. Se, så får vi lige banket nogle tæpper. Så kan man lige kaste børnene i gang. Og få støttet tæpperne godt af. Ja, men alle skal have en tur, ikke? Så der bliver kastet i hoftekast og... Der bliver kastet lidt flere hoftekast. Skulderkast. Det er også rigtig godt. Så lander de hårdt oven på tæpperne. Det bliver støvet godt af. Judofar, han er trænet nu lidt længere, så han laver lidt flere forskellige kast. Judofamilien har de også andre hobbyer. Det er også sådan, at der er sådan en galafest her i slutningen af semester, der skal man øve sig lidt på at danse. Det kan de rigtig godt lide at lave hjemme hos judofamilien. Men de kan alligevel ikke helt lade være med at lave judo også. Så mens de balser rundt, så kan man også lige øve lidt benfejlinger. Det er rigtig godt med musik til, så man kan træne sin timing.
mine fejninger er rigtig gode og gode i lukken, og når ens bakker bevæger sig hurtigt, og man lige kan fange dem på det forkerte del. Det skal også blive godt at få noget mad, efter man har været i gang med at gøre rent og træne. Og i julefamilien, der kan de rigtig godt lide at spise lidt kød. Man skal have godt med protein, når man træner i jule. Og julemorgen laver nogle ordentlige frikadeller. Men det er sådan, at nogle gange så drengene, når der kun er én frikadelle tilbage, så vil de gerne begge to have dem. Hvordan sørger vi for at ordne det? Jeg tror, vi er nødt til at afgøre det med en kamp. En julekamp, siger julefar. I en julekamp, der gælder det om at få kastet hinanden ned på ryggen. Man får point for at kaste modstanderne på ryggen. Hvis han nu rykker, og man nu kommer ned på gulvet, kan man også prøve at vende modstanderen på ryggen og se, om man kan holde modstanderen på ryggen. Hvis man kan holde sin modstander nede på gulvet i 20 sekunder på ryggen, så vinder man kampen. Ulofar, han siger en masse forskellige japanske ord. Det er de forskellige point, som man har i julen. Jo højere armen er oppe, jo større scoring er det. Så når armen kommer helt op over hovedet, så er det en stor scoring. Nu var der lige højgreb, men vi rejser os op og kæmper videre. Vi er ikke fået helt op. Så endte det med at spise af de sidste frikadelle. Hjemme hos julefamilien kan det også nogle gange være lidt et problem at få ungerne i seng. Efter sådan en dag. Vi skal lige have rettet op, så må vi se, om julefar og julemor, de kan få børnene til at lægge sig. Børneput får en lidt anden klang, hjemme hos julefar og julemor. Så bliver børnene lagt i seng på en lidt anden måde, end de fleste andre familier. Men når der er så mange børn, de bliver ikke altid liggende. Så kan det godt være, at man er nødt til lige at lave en lille strangulering, så de falder i søvn af sig selv. Bare roligt, det trækker stadig vejr. Nu mangler vi kun Tristan. Han har også ekstra energi, fordi han fik en ekstra frikadelle. Så falder Tristan af sig selv. Der arbejder julefar natarbejde, så han tager på arbejde, og julemor lægger sig til at sove. Nu er det så lidt uhyggeligt, fordi at ikke længe efter, at julefar han er taget på arbejde, så kommer der en farlig indbrudstyv. Hvor er pengene? Men heldigvis så
julebørnene, de har lidt forskellige teknikker, de også kan have ordentligt julebrudstyr med. Det er ikke en god idé at prøve at bryde ind hos din julefamilie. Der er de ikke længe, så på hans nævne. Hæng på politistiden.